Her mødes vi 700, hvor vi rækker ud til hinanden. Og når vi rækker ud til hinanden, så lærer vi nye mennesker at kende. Ja, velkommen, og tak fordi du vil spille i morgen. Ja, det gør jeg gerne. Det jeg drømmer om, det er selvfølgelig, at sådan en som hende her, der lige kommer rendende her, at hun er med til at give mig en god dag. Og sådan er vi jo alle sammen, når vi sådan går forbi hinanden, så er det en stor ven. Hvad har du af forventninger til i dag? For det første så skal jeg gense en masse Wiseman-venner, og for det andet så er jeg spændt på at høre nye tanker, nye drømme om Wiseman i verden. Ja. Også i Danmark. Ja, også i Danmark. Ja. Tak. Det var lige et indslag fra Aalborg. Men det er jo det, vi drømmer om. Det er simpelthen, at vi får endnu mere sat os sammen, for nu af, hvor meget der egentlig samler os, og hvor lidt der egentlig skiller os. Alle sammen kan gøre en lille forskel. Og Skal du ikke til ind egentlig? Jo, jeg skal derind, men du ser og snakker med mig. Hold da op, min kone står og venter på mig, mand. Jeg skal ud med nogle faner, kan du godt lige... Hjertelig velkommen. Det er imponerende, at omkring 700 deltagere er samlet her i dag. Today we have our General Secretary, Joe Svagaz. These conferences are the places where we meet and connect each other. Overall, the fellowship is a key component in our family. Through these meetings, we build our fellowship, we reconnect our fellowship, and we become stronger, and we feel that we are together. Og jeg har laget en metafor som heter blå musikk, og som er et symbol på alle de grundlæggende verdiene som ligger inni oss, og som vi skal ta ut. Og så er den største verdien av disse frihet. Så jeg appellerer til hver enkelt klubb, om å sette seg ned rundt et leirbål og finne ut av hva er det vi trenger i Herning, i Vejle, i København, for at vi skal fornye oss. Folk var glade for at høre noget om fællesskab, og det tror jeg, at de er blevet meget inspireret af, og det er jeg selv også. Jeg er helt fyldt af energi og håbefuldhed omkring fremtiden i Wiseman, det må jeg sige.